Om et øjeblik så vil Peter Sode Jensen, som er præst i Holstebro Frimenighed, prædike for os. Og inden da skal vi have lov til at blive siddende og lytte til evangeliet, som er fra Lukas kapitel 5. Da Jesus siden gik derfra, så han en toller ved navn Levi sidde ved toldboden, og han sagde til ham, følg mig. Og han lod alt ligge og rejste sig og fulgte ham. Så holdt Levi en stor fest for ham i sit hus, og en mængde toller og andre sad til bordet sammen med dem. Farisæerne og deres skriftkloge gav ondt af sig og spurgte hans disciple, hvorfor spiser og drikker I sammen med toller og syndere? Jesus svarede, de raske har ikke brug for en læge, det har de syge. Jeg er ikke kommet for at kalde retfærdige, men syndere til omvendelse. Amen. Værsgo, Peter. Jeg har hørt, der er fest herinde. Er det rigtigt? Oh. Jeg har hørt, der er fest herinde. Er det rigtigt? Yes! Lige præcis, ja. Der er fest herinde. Oh. Kan I godt lide fester? Jeg elsker fester. Jeg elsker simpelthen fester. Der er ikke noget, der er bedre end fester. Prøv at huske tilbage på en god fest. Hvad er der til gode fester? Alle var glade. Solen skinnede. Musikken spillede. De voksne, de snakkede og snakkede og snakkede. Men I børn, I bare legede. Alle havde noget flot tøj på. Der var nogen, som fik gaver. Der var måske balloner. Der var måske god mad. Masser af sodavand. En softice-maskine. En hoppeborg. Alle mulige dejlige ting, som der kan være til en fest. Alle grinede. Ingen var sure. Ingen var ked af det. Det var bare skønt. Sådan er dejlige fester. Og se, sådan nogle fester kan man bare ikke få nok af. Det er simpelthen det bedste at være med til sådan en fest. Og da Gud skabte himlen og jorden, så var det også bare en fest. Det var simpelthen de første mennesker på jorden. Det var en fest for dem at være med til. Og når Gud siger, at der er fest, så er der fest. Og da han skabte himlen og jorden, så sagde han, der er fest. Der var ingen ukrudt. Ingen planter, som ikke skulle være der. Der var ingen jordskæl. Der var ingen orkaner, ingen syndflor. Ingen græspollenallergi. Ingen regnskyl. Ingenting, som kunne ødelægge festen. Dyrene havde det godt med hinanden. Løven og hjorten spiste græs sammen. Oksen og bjørnen var venner. Næsehorn og ørntvisten og sikkert gå en tur sammen. Ingen hunde, som bed. Ingen katte, der krassede. Der var ingen, der var sure. Ingen voksne, der skældte ud. Alt var godt. Det var fest. Og alle var med til festen. Dyr, mennesker, planter. Det hele var bare med til festen. Men sådan er det ikke mere. Sådan er det bare ikke rigtig mere. For der kom en festbremser. Kender I en festbremser? En festbremser, det er sådan en, som spreder rigtig dårlig stemning. Ødelægger det hele, snakker ondt om andre, og snakker dårligt om andre, og gør alting for at ødelægge den fest. Alt det, man kunne være glad for. Guds modstander, Satan, han var sådan en festbremser. Skabelsen var en stor fest, men så kom Satan og ødelagde festen. For han fristede Adam og Eva, de første mennesker, til at spise af den ene frugt, som det ikke var tilladt at spise af. De kunne spise af alle de andre, men lige præcis den ene frugt måtte de ikke spise af. Og han fristede dem til det. Derfor bremsede han festen. Og siden da, så har der været ondskab i verden. Så har der været sygdom. Siden da har der været nogen, der drillede. Der har været mennesker, som blev sure, gik fra hinanden,
Der har været had, der har været krig, der har været slåskampe, misundelse, der har været mandag morgen, sure sokker og huller i tænderne. Det har bare været der siden. Men festen blev reddet. Gud sendte sin søn Jesus for at redde den fest, for at skabe fest igen. Og Jesus opstod fra de døde og vandt over døden. Og så har der været fest lige siden. Festen, som dengang der blev skabt. Den, som Adam og Eva blev smidt ud af festen, ud af paradisets have. Nu kunne vi komme tilbage igen. Alle mennesker kan komme tilbage til festen. Jesus gjorde det umulige muligt. Så derfor er der fest lige nu. Ah, hallo præst. Hvordan kan du sige det, der er fest lige nu? Der er jo stadigvæk mange i vores verden, som er syge. Der er stadigvæk mange, som sulter i vores verden. Der er stadigvæk mange, som er sure. Der er stadigvæk mange, som går fra hinanden. Og mange vil sikkert sige, der er ikke noget at feste for. Der er simpelthen ingenting at feste for. Der er ikke nogen at feste sammen med, og der er ikke nogen andre, der gider med til den fest. Jeg kan sige jer, det er løgn. Det er bare løgn. Når nogen kommer og siger til os, der er ikke noget at feste for, der er ikke nogen at feste sammen med, og der er ikke nogen, der gider med til den fest, så er det løgn. Det var Satan, ham der Guds modstander, som var festbremsen dengang ved skabelsen. Det er ham, der putter de løgne ind i vores. Han vil have os til at tro, der er ikke noget at feste for. Og det var det samme for især, når de skriftlige gjorde dengang, at Jesus han sad sammen med 12 og sønner, og så gav de der står, de sidder og gav ondt af sig. De fik ondt i rumpetten over, at Jesus han sad sammen med nogen, som ikke burde være med til festen. Så nogen, der gjorde ting, der var forkerte. Men Jesus var sammen med dem, festede sammen med dem. For sandheden er, der er nogen at feste med. Mennesker, som vi måske synes ikke lever et pænt liv, der er nogen at feste med, for de har også brug for Jesus. Alle mennesker på denne jord længes efter paradis, længes efter festen, sådan som det var i skabelsens dage, hvor alt bare var godt og en fest. Det er det, vi længes efter. Også dem, der ikke tror på Gud, længes faktisk efter, at det bliver som i paradisets dage. Og sandheden er også, der er noget at feste for. Der er faktisk stadigvæk noget at feste for, fordi tilgivelsen er altid større end det, vi har gjort forkert. Fordi kærligheden altid er stærkere end hadet. Fordi godheden altid er stærkere end ondskab. Fordi Satan, Guds modstander, festbremseren, han har tabt. Han har tabt. Fordi Jesus er stærkere end alt andet. Så uanset hvad der sker omkring os, uanset hvor slemt det ser ud lige nu, uanset hvor svært du synes, du har det lige nu, der er intet, der kan skille os fra den fest, som var, og som er, og som kommer. Intet kan skille os fra Gud, intet kan hindre os, intet kan hindre andre mennesker i at komme med til festen, hvor den største fest skal være netop den dag Jesus kommer og skaber alting nyt. For når den fest, vi venter på, den fest, vi gerne vil have andre med til, det er den fest, som kommer. Der skal ingen gøre dumme ting, som ødelægger festen for andre, eller ødelægger livet for andre. Der skal ingen have ondt. Der skal ingenting gå i stykker. Der skal ingen dø. Der skal dyr og mennesker og naturen have det godt med hinanden. Gud skal være til stede, sammen med os, synligt. Alt, hvad der er ondt, skal ikke være mere. Fordi Gud sagde, der blev fest,
så er der fest, og der skal blive fest. Fordi Jesus er stærkere end alt andet, som kan ødelægge festen, så kan vi en dag feste. Vi kan feste lige nu. Vi kan feste på sommeroase. Vi kan feste hele ugen. Og vi kan da feste, når vi kommer hjem igen. Fordi Jesus er stærkere end døden, og har gjort det sådan, så vi kan komme tilbage til den fest, som i skabelsens dage. Må Gud give os alle sammen at feste. For I ved hvad? Festbremseren, Guds modstander, Satan, hader, når vi fester for Gud. Fester sammen med Gud. Satan vil så gerne os til at tro den løgn, at der ikke er noget at feste over, at der ikke er nogen at feste sammen med, og der er ikke nogen, som gider med til festen. Det er løgn. For når Gud siger, lad der blive fest, så er der fest, og den kan ingen ødelægge. Så derfor lad os som Guds børn, ja som Guds folk, feste. Feste hele ugen. Og lad os dele den her fest med andre, så de også kommer med til den store fest. Så jeg vil bare sige, skål til hele sommeroase. Lad os feste hele ugen igennem. Amen. Lad os bede sammen. Og vi skal gøre det på en meget enkel måde. Vi skal gøre det ved hjælp af hånden. Det vil sige ved lillefingeren og ringfingeren, langfingeren, pegefingeren, tommeltotten og hele hånden. Jeg nævner de 6 forskellige dele af hånden, og så beder vi for det, det repræsenterer. Og jeg siger en kort bøn, og så bliver der stilhed efter hver led, så man lige selv kan bede sin egen bøn indeni. Okay. Først så starter vi med lillefingeren. Kære Gud, vi beder dig for dem, som regnes for de små, dem, der er mindre end de andre. Dem, som er syge, dem, som er svage, børn, gamle, fattige eller hjælpeløse. Himmelske Far, vil du bære dem, og vil du sende mennesker på deres vej, som kan hjælpe dem, så de selv kan blive en hjælp for andre. Og så er vi stille til vores egen bøn. Så tager vi ringfingeren. Himmelske Far, vi takker dig for dem, som vi er forbundet med. Dem, som vi holder af. Vores familie og vores venner. Hjælp dem og os til at leve tæt sammen med dig. Og hør os, når vi er stille i bøn også for dem. Så tager vi langemanden. Dem, som er over os, himmelske Far, de mennesker, der har fået magt og ansvar betroet, dronning, regering, folketing, kommune, giv dem, at de må kunne lede med den magt og det ansvar, de har fået betroet til gavn for den enkelte. Og hør os, når vi er stille i bønnen. Pegefingeren. Dem, som viser os vej. Folk, som leder og styrer os. Præster og læger, pædagoger. Alle, der har med det at gøre, at skulle lede andre mennesker. Vise en vej i livet. Giv du dem, at de peger på dig. På vejen til dig. Og peger på, hvad der er dit. Og hør os, når vi i stilhed beder for dem også. Tommelfingeren. For de mennesker, som er længst væk, ligesom tommelfingeren er længst væk for de andre fingre, for missionærer, for dem, der er sendt ud for at fortælle om dig, for de forfulgte kristne, for vores venner og familie, som er i udlandet eller bare langt væk, dem vi savner, vi beder dig for dem, pas godt på dem, og hør os, når vi i stilhed nævner dem.
og hele hånden. Ja, vi giver os selv over i dine hænder, far, med alt, hvad vi er. Tak, at du elsker os, og tak, at du ønsker at bruge os, og hjælp os til at tjene dig gennem vores liv og det, vi laver. Hjælp os til at holde fest, også når Satan vil få os til at tro, at der ikke er noget at holde fest for, og vis os vej til dem, som også gerne vil med til festen, dem, som har brug for dig, Jesus. Hjælp os at feste i dit navn, og hør os, når vi også er stille i bønnen for festen. Kære Gud, tak at du hører vores bøn. I Jesu navn. Amen.